Mille og Marie skulle have spillet deres nummer til sommerkoncerten. Det er en sang om os, der hedder Venner Forever. Hvad så med den sang nu? Jeg ved ikke rigtigt. Har du tænkt over det? Når der er en anden, der skal synge din sang? Jeg synes, du skal gøre det for Maries skyld. Jeg vil gerne gøre det sammen med dig, Charlie. Og indtil Mille blev venner med Tobias, havde hun helt droppet koncerten. Hvad så? Du skal spille vores nummer. På en betingelse. At du spiller den koncert med mig. Jeg troede bare, at hvis det nu var, så skulle vi to spille det nummer sammen. Sådan skulle det altså ikke Men være. Denise ville også gerne synge til koncerten. Hvorfor har du kopieret Milles dagbog? Hvordan går det med klip, som om? Jeg håber, du synes, det er sjovt. Tobias, skal du Jeg har ikke? tænkt mig at spille til koncerten. Ja, du skal ikke være med. Det er mig og Marie, der har lavet nummeret. Det er vel ikke mit problem. Jeg aner virkelig ikke, hvem der har slået hans mor. Det kan godt være, at du kan være med til at spille det nummer. Og Tobias besluttede at spille Venner Forever med Denise. Jeg åbner æsken, som jeg fik af dig. Det er min dyrebare skat. Den gemmer på minder om dig og mig. Sammen har vi grinet, sammen har vi grædt. For jeg savner dig, min ven. Jeg ser dig aldrig mere igen. Men jeg ved, du er et bedre sted nu. Og jeg vil aldrig glemme dig. De minder gemmer jeg hos mig. Men denne længsel brænder i min sjæl, når en engel siger farvel. I dag er det Lailas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikkert sig en gaveform, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og hvor smiler hun, hvor er hun glad. Men den, som kommer med som gæst, får jo en helt vidunderlig fest. Og til sidst vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. Hvor er den flot. Tak, skat. Tillykke, mor. Tak. Tillykke, skat. Tak. Ja, så skal du jo til det. Nej. Søren er det. Prøv lige at komme og se. Jeg tror, det er bedst, vi får åbnet nu. Jeg får en gang mormad. Ja, lige nok, det skal være der. Hvad så? Hvad har du tænkt dig i aften? Jeg tror ikke, jeg bliver noget af nu, hva'? Yes, what should it be? Can you tell me what is this? Yes, it's some very good thing. It tastes very, very good. Du skal da til skole, skal du? Vi har jo vildt travlt, mor. Og det ser ikke ud, som om mor kan tale engelsk. Once I was in Italy, and there I eat it a lot, and it tastes... Nej, vi skal nok klare det. Det smutter bare. One coffee. And one coffee. Thank you. Could I have one cup of coffee? Ved du hvad? Nu har du skaffet os alle de her kunder på halsen, så må du altså selv hjælpe til. Yes, I'm coming. What should it be here? It was here. 2 spejlæg og en kaffe. Yes. Ja, jeg vil gerne bede om 2 gange pølser og spejlæg med kaffe. Ja. Hvem er du så inviteret til mors fødselsdag? Ikke nogen. Hvad med far og Kai? De er på vej til Silkeborg. Nå, så bliver vi 15. Jeg har aftalt med Jimmy, at han kommer og henter hende efter lukketid. Er der noget galt, skat? Nej. Er det fordi, du ikke skal spille til koncerten alligevel? Jeg er til skole. Det var 2 spejlæg og en kaffe. Alex,
Jeg fatter ikke, at du gider være veninder med Denise. Hun er jo totalt langt ude. Hvad mener du? Du ved jo godt, at Denise har læst i min dagbog. Og det er Denise, der har fortalt hele skolen om Tobias mor, der sidder i fængsel. Så Tobias tror, det er mig, der har fortalt det. Og Tobias og mig er blevet uvenner, så Denise skulle komme til at synge til koncerten. Men jeg ved altså ikke, hvad du snakker om. Du ved udmærket godt, hvad jeg snakker om. Alex, kommer du? Det kan godt være, at vi to er uvenner. Men behøver du være så led over for Tobias, for at komme til at synge til koncerten? Jeg aner overhovedet ikke, hvad du snakker om. Det er ikke min skyld, Tobias ikke gider dig med på scenen. Det er mit nummer. Og Tobias' nummer, og det er ham, der har tilmeldt koncerten. Det er mig, der har skrevet det. Sammen med Marie. Om du så begynder at tude, er der ikke nogen, der har ondt af dig. Kommer du? Efter andet nummer, så præsenterer jeg jer. I skal bare stå i siden, og så kommer I ind på scenen og begynder at spille jeres nummer. Altså, det forstår jeg ikke. Skal vi ikke spille først? Nej. Sådan er det ikke planlagt, Denise. Det er jo lige meget. Det er da overhovedet ikke lige meget. Ja, så er vi vist færdige. Han er bare lidt nerve på. Sådan der. Hvad så? Hvad så? Er der noget galt? Jo, der var noget galt. Det plejer du bare at være, når du kommer på hende med. Det kan måske godt være noget. Jeg kan gætte. Dig og Karin skal flytte til München. Hun har fået et helt vildt fedt job der, og I skal være der i mindst 10 år. Gider du godt lige sætte dig ind? Okay, er du så slemt? Hvad så? Hvad er det? Du kan lige så godt få det overstået. Jamen, vi har besluttet, eller jeg har besluttet, at vi alligevel ikke flytter til Silkeborg. I hvert fald ikke før du flytter hjemmefra. Er det rigtigt? Ja. Så du bliver altså? Ja. Hvad så med det der nye hus? Og dit nye job? Og Karin, der vil hjem til familien? Ja, det har vi droppet. Hvorfor? Fordi jeg godt vil have, at du skal være sammen med din lille søster, og fordi jeg godt vil være der, mens du bor hjemme. Men lige pludselig så er du flyttet hjemmefra, så... Ja. Hvad siger du? Hvad? Det er da fedt. Har du fortalt det til mig nu? Nej. Vi holder surprise party for hende i aften. Så kunne dig og Karin komme. Og så kunne vi fortælle dem det sammen. Det lyder som en rigtig god plan. Bare hæng den der. Okay. Og tillykke med fødselsdagen, forresten. Tak. Så fik du alligevel ret med det skilt op i hovedvejen. Nå. Tak. I det hele taget. I lige måde. Hej, mor. Hej, skat. Hej, Mine. Hej. Så er der 2 dagens. 150 dagens, hvad siger du så, var? Det er da flot. Hej, Jimmy. Hej. Hey, Hej. tillykke med din mor. Tak. Hvad, det var da ærgerligt, det med koncerten, hva'?
Hej. Det er de 2 sidste dage, så er der altså heller ikke mere. Tillykke. Tak. Jeg har også en gave til dig. Men så bliver der altså nødt til at gå med. Det kan jeg jo ikke. Jo, du kan. Tag nu med. Vi klarer den. Ja. Okay. Tak. Det er dig, der er hendes veninde. Du kørte på den anden cykel. Ja. Jeg tænker hele tiden på, hvordan det kunne være undgået, hvis jeg får kørt den anden vej. Nu skal du have. Tak. Ligner der ikke en, jeg skal spille koncert for hele skolen, hva'? Hey. Hey. Hej. Hej, Tobias. Nå, men vi har lidt travlt. Okay. Hej. Hej. Nå. Hvad var det så, du skulle vise mig? Tada! Ej, det er lidt løgn. Ej, hvor er den flot. Det er fantastisk. Det er til dig. Hej, det er din. Hvor er det plads? Der er masser af plads i den. Tak. Det var så lidt. Hvor er du? Hun kommer nu, skat. Skynd dig, Mille. Kom nu. Ja. Så. Jeg slukker. Ej, hvor er den fed. Ja. Så sidder radioen dernede. Hvad så med den gamle bil? Nå, men den har jeg solgt. Jamen, det var jeg ligesom nødt til for at kunne få råd til at lave den her. Hvem vil købe den spand? Hvad laver du i Lejlas bil? Den har jeg købt. Vi holder altså fødselsdag. Nå, ja, bevares. Connie, det kunne han jo ikke vide. Nej, ikke den vej ud. Kom her. Kom her. Det var jo ikke for at være til ulejlighed. Det ved vi godt. Bare gå herover. Ej, du har lavet den her noget. Jeg var rørt. Og hvad så? Du skal da bare passe på den. Det kan jeg da love dig for at gøre. Hvorfor er det så mørkt? Tillykke! Nej. Hej. Hej, lille Tarke. Hej.
Vi har droppet Silkeborg. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Ej! Nej, jeg drikker bare vand. Nå ja, selvfølgelig. Jeg hørte, du er blevet gift. Ja, det er Svendsen. Det er min mand. Tillykke. Ja, tak. Men I er ikke flyttet sammen endnu, eller? Nej. Ikke endnu. I dag er det Lejlas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig jo, med dejlig chokolade og kager til. Alt har sin stund, og hver en ting under himlen sin tid. Tid til at græde og tid til at le. Tid til at sørge og tid til at synge. Toby. Ej, du kommer altså bare for sent. Hej. Jo. Vi skal til at gøre os klar nu. Nå, men så finder jeg din mor. Kommer hun? Ja. Jamen, hvorfor har du ikke fortalt det? Hvorfor tror du? Og det er husets champagne, eller hvad? Ja, det er ikke Svendsen, der købte det. Jeg synes, den er så god. Den er rigtig sød. Den er sød. Det kan jeg godt lide. Hvor gror de har? Skål! Tillykke! Skål derovre! Skål! Skål! aftensvært Julie. Goddag og velkommen til årets store sommerkoncert. Det er rigtig dejligt at se så mange mennesker, der er kommet her i dag. Og så vil jeg også sige velkommen til alle de gæster fra de andre skoler og deres bands og deres solister. Det første band er allerede klar ude i siden, så byd dem velkommen med en stor, stor hånd. Kom så alle sammen med hænderne! Skal du have det der på til koncerten? Ja. Du skal have den her på. Den har jeg købt. Den der? Den passer med min. Så vil du kigge på. Ja. Giv dem en stor hånd, for her kommer de. Det er jeres tur næste gang. Ja, vi er klar. Tobias. Det er en sang til Marie. Hvis du er min ven, så spiller vi det nummer. Hvor fed en ven er du, når du går rundt og siger sådan noget om Toby? Du ved jo godt, det er løgn. Er der ikke nogen, der gider flytte det der? Hun har på en eller anden måde læst min dagbog. Toby, hun er fuld af løgn. Tobias, det er hende, der har fortalt dig om din mor til hele skolen. Alex, prøv lige at høre, hvor langt hun er.
Alex, hvad laver du i mit skab? Hvad tror du? Det er ikke noget, jeg har lagt der. En kopi af Miles dagbog. Det her, det er fuldstændig til grin. Tobias, vi skal til at på nu. Denise, det stopper her. Du har sørget for, at mig og Tobias blev uvenner, så du selv kunne komme til at spille til koncerten. Denise, jeg tror ikke, vi spiller det nummer sammen. Hvad har du gang i, Mille? Er det så helt klik for dig? Mille, lad nu være. Hvad sker der for dig, Mille? Hvad laver du? Hold dig væk! Åh, for satan! Luk nu op! Kom nu, Denise! Lad os straks kaste os ud i det næste nummer, som er Venner Forever. Lad nu være! Hold nu op, Denise! Nej! Det var mig, der skulle have slået for Tobias! Slip bare, hold dig væk! Denise, hør nu! Stop det der, Pia. Stop. Sæt dig, Denise. Denise, sæt dig. Sæt dig. Rolig. Er du okay, Mille? Slap af. Slap af. Ja, bare stik af med jer. Vi har haft et mindre teknisk uheld. Mille, jeg skulle have troet på dig. Hvor fedt er det lige at være venner, hvis man skal føre bevis for det hver gang? Undskyld. Ja. Tobias, det er nu. Hvad siger du? Okay, så gør vi det. Rolig. Hey, Denise, din mor, hun er her. Jeg går tilbage til de andre. Kom, Alex. Og her kommer de, mine damer og herrer, Tobias og Mille med nummeret Venner Forever. Hey, Charlie, skat! Hej, mor. Har jeg fortalt, at jeg elsker dig? Du har en ven i hjertet. Hvert sekund, jeg går rundt uden dig her, føles som en evighed. Du ved, vi er Venner forever. Vi to, vi hører sammen. Venner forever. Vi stoler på hinanden som et puslespil, der manglede evigt og altid. Er du min ven? Du ved præcis, hvad jeg tænker på, før jeg får sagt et ord.
Thank you.